hvor er det underligt. Ej, hvor er det vildt. Ej, nej, nej. Ej, okay, nej. Jeg er rigtig ked af. Ja. Ja. For cirka 20 år siden adopterer en dansk familie en pige fra Rumænien, som de giver navnet Sandra. Alt burde være godt, men det er det ikke, for Sandra føler sig anderledes, og hun drømmer ofte om at finde sine rumænske rødder. For nogle måneder siden skriver Sandra så til os for at få hjælp, og lige siden har vi forsøgt at finde hendes familie. Nu skal I se, hvad der skete, da jeg tog Sandra med til hendes fødeland for at vise hende, hvad vores eftersøgning har bragt frem i lyset. Velkommen til Spørloos. Det er meget hårdt ikke at vide, hvordan mine biologiske forældre ser ud. Det er noget af det, der påvirker mig allermest, faktisk. Det tænker jeg næsten på hver dag. Da Sandra ganske lille, blev hun hentet på et børnehjem i Rumænien og bragt til Luxembourg. Her skal hun bo med en dansk familie, der udover faren og moren også tæller parrets to biologiske børn. Faren er udsendt af et større dansk firma, og Sandra vokser derfor op i et meget internationalt miljø. Jeg gik i skole på Europaskolen i Luxembourg og gik i en dansk klasse, men lærte engelsk og tysk ved siden af. Og boede i et stort hus med dejlig have og dejlig atmosfære. Sandra vokser op. På overfladen er alt godt. Hun har alt, hvad man kan ønske sig. En familie og materiel velstand. Men alligevel er der noget galt. En følelse, der aldrig vil gå væk. Det er lidt underligt at være adopteret, og man kan godt føle sig lidt udenfor, fordi man ikke er ægte på den måde. Man er lidt mere uægte, end man er ægte. Så altså det, jeg kan godt mærke, at jeg er fra Rumænien, og jeg er en anden, end de lige er. Jeg kan godt mærke, at vi ikke er kød og blod. Da Sandra er 14 år gammel, bliver hendes forældre skilt, og hun flytter med moren til et helt nyt liv i Danmark. Der går imidlertid ikke mange måneder, før Sandras mor beder sin adoptivdatter om at flytte på ungdomspension. Jeg var nok det, man kalder et problembarn på det tidspunkt. Og passede ikke min skole, og jeg pirkede for meget, og var ude sent om natten, og det kunne hun ikke magte til sidst. Problemerne med moren og flytningen til ungdomspensionen sætter for alvor gang i Sandras ønske om at finde sine forældre i Rumænien. Hellere have lidt mere kærlighed i mit liv, end jeg vil have pengemæssige ting og pengemæssige forhold. Så kærligheden i, at man har en mor, der ligner en, som lige kan give en et kram en gang imellem, eller en far, der gør det, det er noget, jeg savner. Vi tager Sandra med til byen Constanța ved den rumænske Sortehavskyst. Rumænien, som er den fattigste stat i EU, er præget af enorme sociale problemer. Fattigdommen, manglen på uddannelse og den høje arbejdsløshed er nogle af de udfordringer, landet står overfor. Nå, Sandra, så sidder vi midt i Rumænien. Ja. Hvordan er det at være her? Altså, det er ubeskriveligt underligt. Altså, det er fantastisk, for jeg kan godt mærke, at jeg har været her før. Der er et eller andet, der siger mig, jeg har været her før. Jeg føler mig egentlig ikke rigtig utryg ved at være her. Det er helt underligt, men det gør jeg ikke. Du siger utryg. Er der noget, der har skræmt dig ved at skulle hertil? Ja, altså... Det er overhovedet et fattigt land, jo, så jeg har været rigtig bange for at møde nogle skrappe ting. Altså se rigtig mange fattige mennesker. Men lige her, hvor vi er, ser det ikke særlig farligt ud. Men hvilke tanker har du gjort dig om, hvordan din rumænske familie måske er? Jeg tænker, at de er meget fattige og lever i et lidt ulækkert miljø. Altså man skal sige det sådan, jeg ved godt, det lyder meget barsk, men altså, jeg tænker, det er rigtig negativt. Altså... at det er meget fattigt, det har jeg sådan en fornemmelse af. Altså eftersom jeg er adopteret, det kan da ikke være, fordi man er rig, at man gør sådan nogle ting. Så det er måske også den fattigdom, som du frygter, du er lidt bange for at møde, nu hvor du så er her? Ja, altså fattigdom er ikke rart. Så det, altså, det vil være rigtig hårdt for mig. Men det er også bare at komme igennem det. Ja. Det er klart. Alle vil jo bare gerne have, at deres familie har det godt, ikke? Jo. Vi tager til byen Harsova, hvor Sandra er født.
Vi har fundet en gammel adresse i hendes adoptionspapirer, og den vil vi nu opsøge for at se, om nogen kender til familien der. Vi har taget tolken Cornelis med. Excuse me? Hvad siger du? This address. Do you know where that is? Fata are o întrebare. Strada Plantelor, dacă știți care e. Plantelor? Asta este strada Plantelor. She will show us. She'll show it? Okay. But she says it's in the neighborhood, so we don't have to go too far. Now she's hitting me with... Uite blocurile, uite, se vede blocurile. Acolo, astea. Are blocurile. Mm-hmm. So it's this building or... Oh, the buildings. Tall one? Yeah, the tall one, yeah. Okay. Yeah. Jeg havde meget ondt i maven. Jeg var meget, meget, meget spændt. Og nervøs og overgearet og tænkte, ej, hvad skal der ske her? Jeg var simpelthen så spændt på at se, hvordan de så ud. Jeg forestiller mig i hvert fald et billede af mig, kan man sige. Altså, det lignede mig. Jeg var meget spændt på, om det lignede mig. Det var nok det største for mig, da jeg stod der med Louise og skulle derhen. Det var, om det nu lignede mig. Hello. Hello. My name is Louise, and we're from Danish Television. Yeah, and we're here because we have an old address here for a couple named John Stoyka and Lenuza Strungaru. And they're the parents of Sandra here. Adresa este corectă, nu? Da. Mă gândesc. Deci planta lor... Da, adresa este... Scara B, 17 apartament. Apartament 17, da. E adevărat, adresa este corectă, dar aici nu mai locuiește familia Stoyka. So it's the right address, but the Stoyka family isn't living here anymore. Familia Stoyka, îmi pare rău, dar părinții ei au decedat. Can you ask them why they died? If she knows. Știți cumva din ce cauză au murit? Nu știu. Nu știu ce lei. Ja. Man kan godt føle, at det hele er tabt lidt på gulvet. Når det er selvfølgelig hårdt, for jeg nåede ikke at se dem. Altså, jeg føler virkelig, at jeg kom for sent til at møde dem. Jeg vil godt lige have fundet det. Jeg føler også lidt, at jeg har mistet noget af mig selv, og mistet det at finde ud af, hvem jeg faktisk var, eller hvem jeg stammer fra. For jeg tror, det har en meget stor rolle i mit liv, at jeg ved, hvem de var, og hvordan de så ud, og hvordan deres hverdag var. Så det er faktisk, det er rigtig hårdt, for jeg føler rigtig, at jeg har fundet ud af, hvem jeg så helt er. Og det er jo faktisk det, jeg går og higer og søger efter hele tiden. Vi er på vej til rådhuset i Harsova. Vi har lavet en aftale med kommunen og spurgt, om de ville gå i deres arkiver og se, om der findes flere oplysninger om Sandras forældre eller familie. Am aici actele de deces ale părinților tăi, pe care ți le pot arăta. Pot spune când au murit și cauza morții părinților tăi.
I have the documents here, when they died, and what's the cause, why they died. So those are the death certificates that he has there. Yes. Can you tell us what happened to the parents? Părinții au murit la mine. Aici este mama ta, da? So that's your mother. Stungaru Plenuța, da? A murit în data de 21 decembrie 1991. That's when she died, in 91 December, 21 December 91. Yeah. Da? Iar cauza morții este ateroscleroză coronariană. Deci a avut ceva la inimă. So she had a problem with her heart. Yeah. It was kind of a heart attack. Yeah. Yeah. Det var helt uvirkeligt for mig at sidde der og se, jamen det står lige der, de er døde simpelthen, de er her ikke mere. Det var virkelig hårdt at se. Og så, altså, ja, altså, jeg står her som 20-årig, og de er allerede væk. Det er ret tidligt, synes jeg i hvert fald, at det er. Jeg føler ikke, at det må de godt lige have ventet med. Aici am actul de deces al tatălui tău. So this is your father. Care a decedat în 6 iulie 1999. He died in 99, the 6th of July. Da, iar cauza morții este ciroză hepatică, deci ceva la ficat. Cirrhosis, so he had a liver problem. Jeg tænker, at de har haft det hårdt. Og at de har levet i et altså, dårligt miljø og ikke været særlig rige. Jeg kan ikke forestille mig, at man ellers kunne drikke hver dag, hvis man havde det godt. Så de har vel ikke haft det godt. Så det har selvfølgelig været hårdt for dem. Og det er også hårdt for mig at høre, at de har haft det hårdt. Når jeg bare har siddet der og fået mad og drikke og ferie og sådan noget, så er det selvfølgelig hårdt at vide, at de går der og prøver at skaffe det hver dag. Efter besøget på rådhuset tager vi på børneværnets kontor i Harsova. Vi vil forsøge at finde frem til Sandras søskende. Nu hvor mine forældre er døde, så ville det altså være rigtig, rigtig stort at møde mine søskende. Det vil altså sådan set være det, jeg vil synes allermest om. Da vi ved, at Sandras mor og far døde i en tidlig alder, må vi antage, at det har været de sociale myndigheders ansvar at tage sig af Sandras eventuelle søskende. Hvis jeg skulle håbe noget omkring mine søskende, så skulle det være, at de, altså, at de var sammen. Og at de i hvert fald havde kontakt. Og havde et godt sammenhold. Og nogle gode venskaber og kunne snakke med hinanden om rigtig mange ting. Og minde om hinanden. Altså, være... føle sig til og sådan. Det kunne være rigtig godt. Vi møder sagsbehandleren Marianne Loruco fra børneværnet på hans kontor. We're here because we're trying to find Sandra's Romanian family. Sandra was born Florentina Stoyka, and her parents, they were Linuța Strungaru and Ion Stoyka. And now we're trying to find brothers or sisters of that family. Do you know anything about Stoyka family? That's Sandra, am venit cu Sandra, care era de fapt Florentina, s-a născut în România și părinții erau Strungaru, Gabriela și Stoyka Ion. Nu mai trăiesc, dar poate sunt frați. Știți cumva dacă sunt frați din familia respectivă? Da, cunosc familia Stoyka, în special copiii familiei Stoyka. Îi cunosc. Yes, I know the Stoyka family, especially the children. Okay. What was the Stoyka family like? How do you know them? A fost o familie cu probleme sociale. Datorită acestui fapt, o parte din copii au fost instituționalizați. Deci o familie cu probleme sociale, datorită veniturilor foarte mici. Så de havde ikke nogen penge, og det gav familien problemer. Ja, ja, selvfølgelig. Mm. How many children are there in the family? Din câte știu, au fost... Marian Loruco fortæller, at Stoyka-familien, udover forældrene, bestod af 6 børn, 1 dreng og 5 piger. Den ene af pigerne, Maria, var svært handicappet. Hun døde i 2009. De 4 tilbageblevende søskende ved Marian ikke, hvor er i dag.
Han ved kun, at den ene søster, kaldet Aurelia, fik samme skæbne som Sandra. We have Aurelia, that's also a sister, and she was adopted. I don't know where, but she was adopted like you were. Yeah. Tænk, hvis hun simpelthen, jeg har mødt hende, eller nogen ved, at jeg simpelthen har stået ved siden af hende. Det er lidt underligt. Jeg synes, det er rigtig underligt, at hun bare går et eller andet sted. Og måske tænker præcis det samme som mig, og gerne vil det samme som mig opsøge. Ja. Så det er rigtig underligt. Marian lover, at han via sine kontakter vil forsøge at finde frem til flere oplysninger om de tre tilbageblivende søskende, Mihaela, Gabriela og Daniel. Det er meget meget Florentina med Daniel og Gabriela. I want to say that you look very like Daniel and Gabriela. You're very like them. Det er første gang du hører, at der er nogen, der synes du ligner nogen. Ja, det er vildt. Ej, hvor vildt. Hey. Ja, puha. Er det rart at få at vide? Ja. Ja. Det er det. Ja. Det er super godt. Hvordan har du det lige nu? Det ved jeg ikke. Sådan lidt. Det er en hård historie, men... Ja. Uha. Det er dejligt. Hvad synes du om, hvordan det hele ser ud for os lige nu? Det er lidt underligt, at vi står, hvor vi er. Det er sådan lidt, man er gået lidt i stå, synes jeg. Så man kan godt blive sådan lidt, hvad sker der nu? Og lidt usikker, står lidt forkert, og ikke så godt humør. Fordi vi er overladt nu til at vente på, at der er nogen, der forhåbentlig kan hjælpe os. Ja. Hvis nu det ikke lykkes det her, hvad tænker du så om det hele? Altså, det vil være hårdt. Men det er man jo bare nødt til at leve med. For jeg har fået rigtig meget at vide. Jeg synes, jeg har fået indtil videre det at vide, som jeg gerne ville vide. Det er jo simpelthen, jeg har fået at vide, at jeg ligner nogen, og det var simpelthen bare det største for mig. Selvfølgelig ville det være meget mere fedt at se dem. Men jeg synes, jeg har fået det at vide, jeg skulle vide. Jeg har været, hvor jeg skulle være, og se, hvordan det var. Næste dag er Louise og tolken Cornelis på vej til en adresse i byen Constanta. Ifølge Maja Norogo fra børneværnet skulle adressen tilhøre Sandras søster Mihaela. Then this should be it. Yes. Oh yeah, 7. Perfect. Altså, det har været en lang dag med uro i maven og mange tanker. Jeg tænker i hvert fald ikke positivt. Jeg frygter, at min søster er død. Eller at hun måske ikke kan findes. Det kan også være, at hun er flyttet. Det er også, ja, det er også rigtig bange for, hun er. Jeg tror, min chance for, at min søster er meget lille. Og jeg tror ikke selv, at hun er der. Men det er bare sådan en mavefornemmelse. Hallo. Det er rigtig vigtigt med min søster. Altså, jeg er kommet her, jeg er nået hertil, så lige at møde bare én søster ville virkelig betyde rigtig meget. Vi bliver lukket ind af Sandras søster Mihaela. Mihaela er lettere udviklingshemmet, derfor bor hun sammen med broren Daniel, der passer hende. Gabriela, som er den ældste søskende i flokken, er her også. Hun bor normalt i Spanien, men for tiden er hun hjemme på et længere besøg hos familien. So this is quite something, the family together. Can you tell me a little bit about how your life was like when you were children? Puteți să spuneți cum era viața când erați copii? Da, a murit maica mea și am rămas cu taica mea. Taica mea nu avea servici, nu avea nimic. Umblam și dormeam prin scări pe la lume, luam cartoane sau preșurile de la lume, ne înveleam cu ele și mi-amintesc că
veneau vecini și dăm preșuri, mi-ai luat preșuri, domne, dădăm toată lumea acolo și fugeam cu praful în cap și ca și cum că n-aveam nimica. What about Florentina, or Sandra as she is called today? What do you remember about her? Am doar una care mi-a rămas în minte, că eram mică, aveam 8 sau 9 ani, că am ținut-o în brațe și plângeam de ea să nu o dea, să nu plece. Era mică așa și mi-a zis, țiu minte că a venit era o femeie cu părul scurt așa, blondă, cu un domn, că era în vârstă, era brunet și zice, stai liniștită, zice, uite, o să-i punem un nume, care vrei tu, alege-l, tu. Și eu plângând acolo i-am zis, zic, Florentina, și Florentina i-a pus numele, doar atât, dar nu știm unde s-a dus, nu știu dacă femeia care era respectivă, dacă eram părinții ei sau nu știu, de atunci nu mai știu nimic. What do you imagine that her life has been like in Denmark? Nu știu. Eu cred că a dus o viață bună, a fost crescută bine, a fost educată, presupun că a învățat o școală, a terminat un curs, o școală, ceva și este bine. Mulțumim lui Dumnezeu că suntem toți în viață. Cred că va aduce cineva de sus aici. Să ne cunoașteți. Să ne cunoaștem. Că pentru mine e ceva care nu o surpriză mare, care nici nu mă așteptam. Că știu că am ținut-o în brațe și numele care l-a dat, l-am pus eu. Det er nogle rigtig dejlige søsne, som har oplevet rigtig meget, og er meget stærke. Og de er meget kærlige også, og åbne og snaksalige, og har haft nogle problemer, og har været ked af det nogle dage, og mange dage, og op og ned psykisk også, og de har været rigtig ked af det. Så det er nogen, som har været meget igennem, men som står og smiler den dag i dag. Nogensinde forestiller mig, at jeg skulle stå der og danse med dem. Altså, til sådan noget musik, ikke? Som man aldrig rigtig hørte hjemme i Danmark. Det var det underlige, men det var simpelthen sjovt, altså.
Næste dag sætter vi Sandra stævne nede ved havet. Vi vil fortælle hende, hvor søsteren Aurelia, der også blev bortadopteret, befinder sig i dag. Og hun er i Belgien. Og jeg har lavet en aftale med hende, så vi tager til Belgien for at besøge hende. Nej. Ej, hvor er det underligt. Ej, hvor er det vildt. Ej, nej, nej. Ej, okay, nej. Ej, hvor er det underligt. Nej, hvor er det vildt. Okay. Okay, okay, vent. Belgien lige frem, okay? Jeg bor lige ved siden af hende. Luxembourg og Belgien, det er jo lige ved siden af hende. Hvor er det vildt. Aurelia bor i byen Hasselt i den flamsktalende del af Belgien. Vi har aftalt, at hun skal møde Sandra i en park midt i byen. Jeg kunne se hende på en lang afstand, og allerede der kunne jeg godt se, at hun ligner mig. Jeg tror, hun har været tyndere, så havde jeg ikke helt kunne genkende mig på samme måde. Så fordi hun er lidt buttet også, så kan man godt se, at det virkelig ligner en. Altså, det er helt vildt. You look like me and I look like you. Oh my god. Hey. I bought a film at all. Oh my god. How are you? Good. Good. I don't realize it, but no. It's real, eh? Yeah. Oh my god. Yeah, I know. Ay, you look good. You look Thank like you. Me. Thank you. I don't want to live. It was like I was looking in the mirror, and I saw myself in her. The same hands? Yeah. When I see her hands, it's just the same as mine. When I see her profile, then it's just me. It's just like me. Det er simpelthen det bedste, jeg nogensinde oplevet i hele mit liv, at sidde og se nogen, der ligner mig. Men altså, det er helt vildt fantastisk. It is very emotional and so many words to say, but actually I can't explain. It's just love in one word. Ligesom Sandra har Aurelia i mange år haft et brændende ønske om at finde sin biologiske familie og finde nogen, der ligner hende. When you don't know who your family is, you lose your identity. I feel so grateful that someone is like me. Det er det største, jeg nogensinde har oplevet, og noget, jeg aldrig nogensinde vil glemme. Så jeg har fundet mig selv. Og jeg er ikke alene, når jeg kigger i spejlet mere.